Das ist genetisch. Kelly Ops ist die liebe Freundin. Sagen wir gerne unten mit. Casey? Ja, det her er en forestillingsidé, som jeg har fået rullet med et stykke tid, og den hedder Brad Queen. Og lige til at starte, skal I høre, er der nogen, der ved, hvorfor drag queens altid står sådan her? Det er fordi, der ikke altid er plads til at stå sådan her. Jeg kan mærke, at jeg kan nu. Nu er vi så der. Nej, vi starter nu. Ja. Thank you.
Bring me with you.